Jeg tror bare, det er dig, vi ventede på. Den stod helt stille, indtil du kom ind. Ja, det ser, min ser ikke ud til, at jeg er inde endnu. Lækker jeg? Det fik ikke ind i spillet endnu. Der var Ah, åbenbart nogen der. okay. Du var ikke derunder. Sådan. Så vi skulle ind. Yay! Er du også kommet ind? Er Loki Eller hvad? stadig ude at ryge? Det ved jeg ikke. Jeg tror, Loki stadig ude at ryge. Ja. Ja! Jamen så, let's take it away. Vi har i det gule hjørne Erik, og han er lige pt. Bagud 1-0 imod Mr. Pink Action Jesus, som vi har i det pinke hjørne på Shadow Temple. Vi er i semifinalen i Kings Cup, den 9. udgave. Og Action Jesus, han spejder meget, meget hurtigt for at se, at for at finde ud af, om de ligger tæt på hinanden, og han har valgt ikke at lave flere droner. Og han laver et extractor trick her, så han kan lave en ekstra drone. Jeg tror, vi ser et, det gør vi også. Vi ser et 12 drone rush noget, som man godt kan. Det kan søge, og det kan de Som vinde man over godt Taiwan kan. med. Åh, det skal nok blive spændende. Eller noget. Og enten så har han lige vundet spillet, eller så har han lige tabt spillet. Okay, jeg kan se, at vi er i gang på fuld Ja, vi er i gang, og det spil det bliver afgjort meget hurtigt. Så Joe finder ud af, hvem han skal møde nu her. Lige okay. Om lidt. Og jeg tror faktisk, det bliver Action Jesus. Der er godt nok mange droner. Og ikke særlig mange til SCVs, og SCVs har ikke særlig meget liv. Det er så slut, det der. Ja. Lå. Sådan gør man det. Det var aftens hurtigste spil. Så er det sgu i orden, han tog den rygepause. Ja. Action Jesus er i finalen mod Joe, og nu ved Joe, hvad Action Jesus han gør. Så det er jo fantastisk. Tror jeg Action Jesus har en smøg til nu?